Godmorgen alle sammen. Jeg hedder Søren Brindahl, og jeg er en af Biløen Amagers udvalgte. Og jeg skal lige få filmet lidt til jer. I stedet for at give jer en meget lang og meget, meget, meget kedelig, inkompetent anmeldelse af den bil, jeg kører i lige nu, så tænker jeg, at jeg hellere vil vise jer, hvad det er, de fantastiske biler, som jeg kører i for Biløen Amager, sådan set hjælper mig til at gøre hver dag. Og lige i dag er det sådan set at komme på arbejde, altså at komme ud og filme på 2900 Happiness, en serie, som jeg er med i, og som jeg filmer stort set hver dag. Og det er jo på grund af, at jeg kører i nogle fantastiske biler fra Biløen Amager, at jeg kommer derud. Ikke mindst fordi jeg er B-menneske, og lige nu er klokken bip for sådan en som mig. Og var det ikke fordi, at jeg havde de her biler, så ville jeg komme rigtig, rigtig meget for sent. Selvom jeg også kommer for sent alligevel, men det må jeg ikke sige til nogen. Så jeg tager lige med jer ud på en arbejdsdag på 2900 Happiness, og viser jer lidt, hvad der sker derude. Og så vender jeg lidt tilbage. Bum! Så er vi her. Så er vi kommet til Løvens Hule, der hvor vi optager 2900 Happiness. Og det der kommer til at ske nu, det er, at jeg selvfølgelig lige går ud af bilen her, som I stedet altså lige skal se. Det er tidligt. Jamen altså, den er der. Den er simpelthen så flot. Jeg er rigtig glad for den. En ud af mange meget, meget seje og flotte biler, som jeg får lov til at køre i ude fra Biløen Amager. Tag dig ud. Køb en bil. Køb to biler måske. Så bliver vi glade. Men det der sker nu, det er, at vi skal gå ind, og jeg skal sminkes, som I kan se. Det er meget godt. Og have noget andet tøj på, og du ved, alt det her, ikke? Og det jeg vil blive mødt af i første omgang er nok en dejlig gut, som er lidt træt af mig, fordi jeg er for sent på den igen. Men det får I lov at være øjenvidne til, hvad det er, jeg møder hver morgen. Lad os se, hvad sker. Vi ses. Jamen lidt. Happywood. Yes, det er sgu her, det sker. Hej, hej. Så går vi og ser. Det hemmelige sted. Og så har man sådan nogen her. Løger. Secret keys. Jeg undskylder mig lige her, fordi jeg er jo ikke kameramand normalt. Nå, nu kommer vi ind. Se, der er han. Der er min gode mand. Godmorgen. Fantastiske Monika, som er hende, der glemmer på. Her har vi så ham. Min gode, gode ven Silmer. Lad os se, om han er i godt humør her til morgen, eller hvad der er nu nede. Hvad så, Silmer? 22 minutter er du forsinket. 22! Og lad mig lige læse noget for dig. Jo, min ven. Jeg er sørger sgu forsinket. Lad os sige 10 til 15 minutter. Men glæder så meget til at se dit smil. Og hvad så, se dit smil? Godt. Ja, som sagt, så dagens første skideven. Det var skide godt. Den var berettiget, synes jeg. Det er noget pis med det der, kommer se. Men altså, som sagt, så er min krop ikke til det. Jeg ved noget helt andet end min hjerne. Men dejlig Silmer, nu er vi inde i mit, og der er jo glade dage, altså, og det er det meste. Nu er vi inde i mit omklædningsrum, og vi kan se, der hænger der noget tøj. Vi viser her, lidt tøj og lidt sager og lidt sko og halløj, og det er der nogle søde, søde piger, som hver morgen kommer ind og viser mig, og så er der lidt post fra, der er nogle gange nogle pakker og gaver og ting og sager fra forskellige folk, så. Men jeg må hellere skynde mig, så vi løber lige igen. Og ups. Men jeg lover, at vi ses senere.
Indtil da, hej hej. Hej hej igen. Jamen, så har jeg fået nyt tøj på. Det var fantastisk. Bum, malum. Jeg synes lige, I skulle se, hvad min pakke her består i dag. Det er meget flot. Det er lidt mindre end en postkort. Happiness is. Og så er der en hvid side. Rigtig godt. Ej, det er sådan nogle, jeg skal skrive autografer på. Meget, meget fint. Nu vil jeg tage med ud af i sminken. Og jeg skal lave os om til et menneske. Og få min store maske på. Og vil jeg gå hen og hilse på pigerne. Hey man! Hey! han er lige, det er Sebastian Jensen. Og han er lige blevet lukket ud af den lukkede institution, som han bor på til daglig. Og I kan se her forskellige omklædningsrum til alle stjernerne. Nå. Det er det allervigtigste rum. Skønne, skønne tøser i sminken. Se senere, hey. Så er jeg været igennem maskinen. Jeg håber, I kan se forskel. Det er ligesom meningen. Ellers så er det ret nederen. Men jeg blevet sminket, fået tøj på. Det hele. Og nu siger Silmer, min gode, gode ven, står dernede, at jeg skal have lyd på. Så jeg lægger jeg lige her, og så kommer jeg tilbage senere. Så er vi simpelthen inde i The Secret Bunker, hvor alle hemmelighederne er. Og hvor vi jo filmer det her skønne cirkus, kaldet 2900 Happiness. Og jeg skal til at have lyd på, det vil sige, at så I også kan høre, hvad jeg siger, når vi filmer. Det er sgu meget den der nye modens teknik, det er fandme i orden. Og jeg panorerer lige lidt rundt her, så I kan se behind the scenes. Det var så Line, som står og kommenterer og blander sig i min filmoptagelse her. Ja. Eller Bilø Narmart. Og her har vi Mikke. The man. The sound man. Kan du fortælle lidt om, hvad det er, vi skal her, Mikke? Noget tv. Jeg er ikke helt sikker. Kigge godt. Kort. Det her det er simpelthen stedet, hvor vi filmer. Er det ikke rigtigt, Anne? Jo! Og vi skal lige have, giver du ikke lige film med den her selv? Vi skal lige have det her håndslag. Skal du se her? Recorder? And recorder. Den recorder sgu. Okay, er vi klar? Yes, så kører vi. Ja, vi kører. Hvordan vi har det, Jofen? Nu må den være der, kom så drenge. Cut det lort. Okay, nu vil vi lige med at lave en prøve, nogle prøver i den scene, som vi skal til at optage. Som I kan se, så er hele holdet på plads. Jo. Oh. Okay. Lidt mere spændstig.
Skal vi have, at det er alt mere spændstigt? Det skal vi fandme på. Ses. Hvad så, dreng? Det vi har her, det er B1 og B2. Hvad er det, I laver her? Jeg er du, er det dig, der er chefen? Det er chefen. Men det er noget med i alle sammen chef. Det er mig. Men I er alle sammen blevet fyret her til morgen, ikke? Så står vi her og tager bedler af hinanden. Og det gør vi, fordi at man kan se, hvad vi har på at tøj. Nej, det kan du selv fortælle. Hvorfor er det, du tager bedler af os? Jeg tager bedler af jer, fordi jeg skal se, at I har de rigtige smykker på og det rigtige tøj. Fordi hvis vi har lavet noget, der